7 år, og ikke en celle i mine væv er den samme. Kan jeg da stadig gribes, fortæres af denne flamme? Livsplanerne bragt i forvirring, hele kroppen i brand, blot fordi lærkelyd fylder det dystre morgengråland. Blot fordi vindvirvler kommer med førende søde røg inde fra milen og blæser balsamisk igennem mit tøj. Der vågner en heftig smerte, som slog jeg med hårdt et sted og gengiver mig mildt, mens den svinder langsomt min virkelighed. Dette er en film om Thorkild Bjørnvig, produceret for Det Kongelige Bibliotek 1974. Lyden er lavet af Mikkel Bo, Richard Nors var assistent, og filmen er fotograferet og produceret af Morten Bo. Nå, hvad synes du så, jeg fortjener? Eller rettere, ved du, hvad klokken er? Hvad? Det er nok snart en time, tror jeg. Du mener om, det falder strålende sammen, det her. Hej, Tore. Hej. Hej, goddag du. Goddag du. Goddag du. Ah, jeg vil spise. Det var godt at sige det. Er du ved at spise? Ja. Nå, og hvad med misen her? Hvad? Ja, hvad skal vi? Skal vi tage misen op? Ja. Skal vi tage misen op? Nej, altså. Der fik du fat på misen. Hvad? Ja. Altså, nu er det snapsens time, du. Ja. To far. Ja, ja. Det vil du forstå sidenhen. Nå. Skal Tor også sige skål? Nej, Tor holder på misen, ikke? Ja. Nu skåler vi. Nej, nu har jeg aldrig. Hov, Misha. Skål du. Hvor Hvem er jeg? Ingen eller den, som elsker? Hvor mange gange i kritiske situationer, når mennesker ikke har kunnet finde ud hverken af sig selv eller af deres omgivelser, har de ikke spurgt sig selv om det? Måske har de ikke formuleret det lige nøjagtigt på den måde, men det er det, som har beskæftiget dem, og det, som har forvirret dem. Hvem er de? Snart er man sådan, og snart er man sådan i de forskellige situationer. Hvem pokker er man i grunden? Og i en sådan kritisk situation i mit liv, men også en meget lykkelig situation, der slog det mig, at det simpelthen var svaret. Svaret på, hvem jeg var. Det fandt jeg, når jeg var den, som elskede. Jeg synes, at det var meget, meget enkelt, og det var mig en stor befrielse, da jeg fandt ud af det. Det mærkelige er, at i det øjeblik, at man virkelig elsker, og det kan simpelthen være dyr, det kan være børn, og selvfølgelig en kvinde, så er det også klart, at man glemmer sig selv. Og det er det mærkelige ved. Jo mere, at man fuldstændig forhippet og fascineret stirrer på sig selv for at finde ud af, hvem pokker man er,
desto mere glipper det, desto mere forsvinder det for en. Til sidst aner man det faktisk overhovedet ikke. Men først i det øjeblik, at man glemmer sig selv eller hengiver sig selv, det gør man jo, når man elsker. Ja, så ved man, hvem det er, men man kan ikke på nogen måde definere det. Man er bare fuldstændig gennemtrængt af visheden. Og den linje, som jeg begyndte med, det er afslutningen i et digt og opsummere det, og det kunne jeg så lige tænke mig at læse nu. Og det lyder sådan. Det natte åbne vindue gaber køligt. En alvor i et grålys uden skær har grebet mig en grå forårsmorgen og blottet mig som lyset sten og træer. Har blottet mine løse morgendrømme, mit armbåndsur på bordet, blok og bog. En nøgenhed, som når det sidste mørke er veget fra to stille øjenlåg. Hvem er jeg? Ingen eller den, som elsker? Det natteåbne vindue gaber køligt. En alvor i et grålys uden skær har grebet mig en grå forårsmorgen og blottet mig som lyset sten og træer. Har blottet mine løse morgendrømme, mit armbånds ur på bordet, blok og bog. En nøgenhed, som når det sidste mørke er veget fra to stille øjenlåg. Hvem er jeg? Ingen eller den, som elsker? Kosmos. Jeg tror ikke, at vi har levet i en tid, hvor menneskene ved mere om universet, end de gør i dag. Jeg må ikke sige menneskene, jeg vil hellere sige tidsalderen, videnskaben. For det, som er det mærkelige ved det, det er, at samtidig med, at man ved så fantastisk meget om universet, samtidig tror jeg aldrig, universet i praksis har betydet mindre for samtidens mennesker. Og jeg tror, at det er med til at frembringe en forvirring mellem menneskene i det, der var ligesom et fast holdepunkt i at forholde sig til universet. Det vil sige universet som en orden. Det er kosmos. Mens at menneskene nu, i forhold til deres dybeste morale, simpelthen lærer en eneste ting. At løsningen på alt, det er at forholde sig til mennesker. Og forholde sig til hinanden. Og det er klart, der kan være en meget, meget stor lykke ved at forholde sig til hinanden. En lykke, vi overhovedet ikke kan være foruden. Men jeg mener, at den lykke er hele tiden i fare, fordi vi nøjes med at forholde os til hinanden, og ikke forholde os til noget udenfor. Og hvad er det udenfor? Ja, det er for pokker, der ikke de store betonkomplekser. Det er ikke gader og veje. Det er i virkeligheden, hvis man skal have det udenfor, som er virkelig befriende for menneskene, så er det det, som ikke er skabt af mennesker, og som mennesker ikke har magt over. I slutningen af 60'erne boede jeg om foråret, om efteråret, oppe i mit sommerhus i Kandstederne. Det var virkelig for mig en slags forsøg på at realisere en kosmisk oplevelse, som gjorde, at jeg så hårdnakket boede der, uden menneskelig selskab i lange perioder. Og der var en ganske bestemt eftermiddag. Der havde været en storm. Flere dages storm. Og så pludselig ophører stormen, og der er kun de vældige dønninger tilbage. Og så skete det, at jeg var så lykkelig at se imod sydvest, nymånen, skarp, spinkel, klar.
Og det var en fuldstændig chok og vidunderligt. Jeg følte mig meget, meget lykkelig. Jeg tænkte ved mig selv, efter en sådan oplevelse, hvad pokker forlanger du så mere? Så gik jeg hjem. Jeg fik lyst til at skrive om det. Og så begyndte jeg. Så begyndte jeg meget nøjagtigt med at lave stranden, tønderne, dunken og brædderne. Jeg ville ligesom have hele sceneriet. Så arbejdede jeg på det. Ja, et par uger, tror jeg, med visse mellemrum. Og det mærkelige ved det er, at den første oplevelse, det som trængte ind i en allerførste gang, det er det, som man langsomt arbejder sig tilbage til. Jeg hældte det alt sammen ud. Dunke, brædder, tønder. Og til sidst, så var der kun de første ting tilbage. Nemlig nymånen og den vældige dønninger og den vidunderlige larm af dønningerne i stilheden. Ikke en sky på himlen. Hele rummet lyser, nu da solen er nede, nymånen, yderste tindrende rand af en tydelig kobberskive er oppe. Hjertet spørger til sidst, og menneskelig sorg virkelig nogensinde har været og glemmer sit spørgsmål. Bølgerne strømmer ind over revlen, rejser sig, brækker, skumkammen render som lyn gennem mørkeblå flager af silke, brede som skred af lys. Vinden har lagt sig, en mægtig søvnlarm lyder op gennem klitternes trakter, råber. Ikke for menneskers, men for havets stemme. Folkelighed. Hvor mange gange har det ikke hængt mig ud af halsen? Hvor mange gange har jeg ikke følt mig under en vis pression? Lige fra jeg begyndte at digte. Og til nu, jeg har undret mig over én ting. Adskillelsen imellem folkeligheden som idé og som praksis. Det har ærgret mig, at jeg skal overbevises om folkelighed af mennesker, hos hvem det er en idé, jeg vil ovenkøbe sige en fiks idé. Det er faktisk en modsigelse, en selvmodsigelse, som, ja, jeg kan blive meget bevæget over nymarxisternes store bestræbelser, men jeg må lige have lov at sige, under tiden forekommer det mig, at det, som de foretager sig, det er nemlig folkeligheden som idé, udøvet som idé. Jeg har også tænkt meget på, at når jeg mange gange har stået meget hårdt på retten til at digte eksklusivt og uforståeligt, så er det, fordi jeg altid har følt den pegefinger lige i øjet, så næsten ved at blive stået ud. Du skal fanden hugge med at være folkelig. Og de irriterer mig måske også på baggrund af, at der er adskillige kritikere osv., der har ment, at jeg af natur måtte være en så lært fyr, at jeg overhovedet ikke anede, hvad folket var, eller hvad det var for individer, som man kunne snakke folkeligt med. Det jævne folk. Men faktum er, at det jævne folk at tale med det, det som regnes som en alibi. Og nu bliver jeg så også nødt til at sige det for mit eget vedkommende, at det har altid været en fuldstændig naturlig ting for mig. Jeg læste i avisen, at der lå en båd med gift fra Grindstedværket i Esbjerg Havn. Ja, det var altså måden, de ville løse deres problem på. De ville ikke længere tømme det ud i Vesterhavet. Næh, nu ville de bringe det godt af vejen. Nu ville de bringe det direkte ud på fiskebankerne, for det ikke skulle være løgn. Og der reagerede fiskerne på en taktløs måde,
Det var jo ikke den sædvanlige forhandlingsmåde, der nåede op på parlamentarisk plan. Det var en aktion, og denne gang ikke af unge, forvirrede mennesker, men af familiefædre, ansvarlige familiefædre, som endelig var blevet gale i skralden, og blev det på et punkt, hvor jeg egentlig ikke havde ventet, at jeg pludselig ville blive så fuldstændig enige med de folk om, hvad pokker det var, der foregik. Jeg er sikker på, at det simpelthen var trængt ind i den, på nøjagtig samme måde, som det var trængt ind i mig, skønt vores forudsætninger var fuldstændig forskellige. Og i det øjeblik, det gik op for mig, og jeg har faktisk talt med jævne folk før, og forstået dem, så forstod jeg dem også på et punkt, hvor jeg simpelthen måtte udtrykke mig fuldstændig direkte. Og jeg var simpelthen sprøjtende gal. Gal over, at de skulle mistænkeliggøres. Gal over, at nu, da der endelig stod noget på spil, så blev beregnet så taktløst, så umuligt, at de gjorde noget, som var det eneste rette, simpelthen at forhindre, at giftbåden gik ud på deres fiskerbanker og ødelagde deres spisekammer og vores allesammens spisekammer. Kort og godt, jeg gik hen og skrev, hvad der ikke er så vanligt for mig, for jeg er en langsom arbejder, men jeg skrev altså et digt på 5 kvarter, og da jeg synes, det havde hast, og jeg gerne ville have det inden aktionen blev afblæst, så ringede jeg til information og meddelte dem, at jeg havde et telegram, og det blev sendt per telex, og så blev det offentliggjort den næste dag. Og der havde jeg altså skrevet til dem, til fiskerne om Grindal, det var navnet på giftbåden. Havet, det store spisekammer, forgiftes gradvist og bevidst, er begribelige, men i virkeligheden indbildt nødvendighed. Det er en lille daglige dosis, som ikke i sig selv kan gøre det, men i det lange løb, som bekendt, ufravigeligt virker. Se på de spedalske fisk i Køge Bugt. Borgmestre tilbyder publikumsrigtigt, publikumsvenligt at bade i bugten for at bevise, hvor lidt der er i vejen. Lad den bade sommeren igennem, som drenge og piger gør. Lad dem leve året rundt i dette vand og ånde ved gælder, som rødspætterne og torskene gør. Nu venter man bare, at Grindstedværkets eksperter og direktører tilbyder at bade på dumpepladserne for at bevise affaldsstoffernes relative uskadelighed. Dog det behøver kun folkevalgte, ikke de med den reelle og uantastelige magt. De klarer sig uden cirkus og brød og fisk for folket. Men med cirkulærernes, statistikernes, kurvenes og lemfældige loves autoritet. Og uudtalt henvisning til den begribelige nødvendighed, at en medicinalfabriksprodukt er lige så nødvendig som fisk for folket. Mennesket lever ikke af fisk alene, men det kan dog gå. Mennesket lever ikke af piller alene, så dør det. Hvorfor industriernes absolutte ret over for fiskeriet? Er det fordi den ret er magt? Fiskemyldrene, friske hav. Skal vi virkelig forgifte det store spisekammer for at fylde apotekernes hylder eller for tusinder andre årsager skyld? Er det virkelig kommet så vidt? I, fiskere, hvis både ligger hindrende om Grindal, om giftbåden, for enhver, som endnu kan tænke enkelt og føle lige til, er retten jeres. Den her lille røde bog, det er faktisk Birgit. Men det er altså mig, der skriver digtene i den. Nu skal du høre et. Med min elskede Nille uden krabasken. Nej, det skal du i hvert fald ikke læse.
Nej, det kan ikke nytte. Jeg synes godt, det kan gå. Jeg fremturer. Altså, med min elskede Nille uden krabasken, bortrykket fra ungerne, larmen og vasken, ligger jeg som en evald på højen med flasken, dog ikke fjern fra den danske grænse, men midt i riget med min arense. En bydende, mild og mægtig brunette, øjne, maver og hjerter mætte, af henrykt vision af livlig substans, og det, som går over forstand og sans. Vekselvis, her på anden året, med tand i brunette og kyllingelåret, med kys på munden, vin i vores struber, bag fjordernes indadvendte keruber, som ser gennem grenene med vor lyst, og gennem mine fingre, dit enfrejende bryst, dets frejdige ynde med distræt behag, mens græsset tager form af din filsvågne bag. Birgit? Ja. Det er jo lov til. Ikke? Nej. Nå. Er du utilfreds? Nej, men den er ikke til at læse højt. Nå, nej, det må du undskylde. Det kunne du også. Ja, tak for det. Tak for det. Så faktisk, jeg skal være til.